Halløjsa, og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen sammen med Fondok, og vi spiller Tag Only Challenge, noget han gerne ville, og det gik jeg med til, fordi jeg godt kan lide challenges, jeg synes, det er meget sjovt. Det gik sådan lidt, ja, var lidt uheldigt i perioder. Third party meget, og så jeg blev snipet sådan i hop, sådan helt random føler jeg, og ja, det var hårdt, og så kom jeg måske til at choke lidt, for jeg kom til at, ja, okay, nu det spoiler jeg så lidt, men jeg tror, jeg er vant til at have en AR jo, og så tænker jeg, hey, jeg bruger lige min AR, fordi jeg skal lige en low. Nej, der var sådan en junk rift i det slot, fordi jeg ikke havde nogen AR, og så kom jeg til at skubbe Fondok ud, så han havde 5 HP, og så, ja, det er selvfølgelig heldigt, men det gik godt til sidst, lad mig sige det sådan. Så jeg kan få nogle clips af det her, men inden vi får de clips, kode kørende ind i itemshoppen, der er ikke nogen supportet, fordi der er gået 14 dage, så vi, jeg har et caplock til, super, sådan der, og så accept, og så støtter man lige mig, så er I bare super dejlige, og så må jeg selvfølgelig også godt lige like videoen, og subscribe, hvis I ikke har gjort det, det vil jeg sætte et kæmpe stor pris på, men lad os komme til videoen. Jeg tænker bare, om du har lyst til at lave en challenge? Det kunne vi da godt, hvad har du af idéer? Only tag challenge. Så tag som G og tag shotgun. Ja. Det kan vi godt. Okay. Vi skal også lige tjekke det nye sted ud. Det er vi nødt til. Der kommer et nyt sted? Der kommer et eller andet, der hedder Starry Suburbs eller sådan noget. No. Der var en ny Rift Zone, så hvis noget med, jeg ikke spillede det selv, eller hvad er det nu, men så stod der noget med, at der er stjerneskud, som giver bedre loot. I don't know. No. Grine. Jeg har også spillet på den nye update i dag. Der har været en hel video. Jeg har slet ikke set noget af det. Jeg ved ikke, om det er et navn på mavet, men det hedder Star... Ja, yeah, I don't know. Fun dog i moden. Hey, nice. Okay, lad mig lige be ready her. Så er jeg klar. Nice. Only tag challenge. Ja, yeah, yeet. Ved du hvad vi skal sige, hvis vi vinder? We are tactical geniuses. Jeg vil bare have sagt tak. Ja, det er noget, man skal også bedre. Derovre tænker jeg den måske lige lidt for meget. Det er jo heldigt. You are too brainy. Yup. Lad os se, om vi kan få nogle tag SMG og shotguns der. Only tag. Tak. Ej, der er ikke nogen tag-sniper, det er simpelthen irriterende. Ja, det er jo lidt. Wait a minute. Det er verdens mindste by, det her. Det er jo det der, der var det der sted, der var smadret. Sådan en kirkegård, tingeling. Som er blevet opbygget igen, ligner det. Der bouncer sig tilbage også, det ved du nok godt. Han fik våbnet. Ja, yeah, der er også en skar i, så jeg kunne ikke samle op alligevel. Men det kan godt være, at det er måske ikke en god idé at lande det helt nye sted. Nej. Nu har vi set det andet i et halvt sekund, og så ved vi, at der lander vi ikke igen. Det er for nok, det er et tegn. Hvad tegn? Den her. Nej, han sagde... Hvor er den? Der lander en tag-shotgun på jorden. Han samlede den op. Nå, og så tog han den. Det tegn, ja. At vi bare dør. Gør det gå fast. Han er med på den, sådan. Yeet. Okay. Det er okay, jo. Yeah. Du kan tagge mig senere. Lol, husk du at tagge buschaufføren? Ej, jeg glemte at tagge ham. Okay. Yeah. Og det er lige tagger det blå hus der. Jeg tror, vi stopper den nu. Tak fordi jeg ser med på den her vis. Sæt trappen. Jeg skulle komme, fordi de ikke skulle have den. Er det ikke lidt smidt? Nej, overhovedet ikke. Nå, okay. Jeg snyder aldrig. Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Snyder du? Nej, jeg har ikke nærket nogen. Men jeg dør til en stink. Altså, jeg render bare rundt med den. Okay. Jeg render rundt med det. Ja, jeg har fundet alle mulige skar og alle mulige her, men jeg vil ikke bruge det. Så det er lidt lige meget. Du kan få sådan en her. Der er en, der gik. I kan ind i min trap ham her. That's funny. Okay, jeg snyder lige til den. Ja, der er en, nok det min trap. Ej, hvor godt. Først af ham. Jeg fik den begge to. Er noget skal mig ind dog. Nice. Er din tag? Nej, de har heller ikke noget tag.
Tag holdet. Den går jeg lige over og henter. Der er skjold. Han havde masser af skjold. Nej! Han havde masser af skjold, ham der. Åh. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg forstår ikke. Der. Hvad? Altså, lyden af det her spil, det giver bare ingen mening. Jeg får den SMG, og sådan, jeg har noget at spray med. Ja. Vidste du godt, den er i guldform også? Er den kommet i guld? Ja. Jeg havde en guldingen i dag. Nå, men jeg læste godt, at den skulle komme. Vidste ikke, om den var kommet. Ja, altså, jeg kan ikke rigtig skyde på her fra jo. Kan jeg prøve på? Han er over sydøst. Hvor står han? Der, og han vil lige bygge derovre. Han rammer godt. Han rammer med alle hans skud. Han har en scope der, ja. Jeg rammer ikke det der. Jeg rammer med 50. En koner, okay. Gamer. Okay, der var han med den. Ja, han er... han er traps, okay. Hvor er I henne? My god. Nej! Hvordan ramte det der skidskud, ikke? Jeg føler, jeg var lige på. Bare kalde det en platte jokes challenge, fordi vi har fandme lavet mange tag jokes allerede. Ja, jeg var faktisk ved at sige en til. Han har våbnet for helvede. Han har taget en tag. Og hans ven er der også. Okay, han er død, men Den er tabt. Ja. Det er jo sjovt, når man må samle alle våbne op. Ej, vi dør endnu en gang. Igen og igen, og... Jeg kan... Vi dør hele tiden, og... En lame! Den går jeg lige over til. Nej, det er min. Og der er sådan, du er på vej efter. Nej, men jeg så det. Wow! Joink. Må man er batterings? Det er jo utility, ja. Nej, se en tactical deagle. Nøj, nyt våben i Fortnite. Wow. Nej, se en tactical assault rifle. Ej, hold da op. Og ja, hvor lang tid var den her chilipeber egentlig? Var en minut. Han er skraldespand. Han har ramt 50. Han har ramt 50 mere. Oh, nice. Der var mere. Nice. Han er nok. Og jeg har ikke flere der med. Okay. Jeg han har ramt 50. Vend den ud. De er så ret gode i det. Oj, en lille attack. En blå attack. Hvor er det vigtigt? Han har en lille attack ham der. Nice. Han må snipe efter nogen, så der må være to hold, tror jeg. Det er rigtigt. Det er faktisk klogt tænkt. Ja, yeah, ikke? No. I am smart. I have brain. Ja, ja, ja. Ja, ja. Tactical genius. Der virker den lidt bedre, måske. Han er død. Havde han en? Nej. Dang it! Nok er den en. Nice. Om der han er skaldet. Okay. Jeg bare havde et eller andet til at skyde hans. Ja, jeg skal få shot på hans. Han er her. Oppe. Han er oppe, ja. Han er... Healer. Oppe, okay, han one-hot mig. Oh! Ej, den var jeg ikke klar på, at han skulle sådan... ...skulle stoppe så hurtigt. Dang it! Vi bliver nødt til at være... Oi, ...taktiske. Wow. Okay, oh my god, du er den anden SMG. Den her døren er gået i stykker. Hvad? Den lukker sgu ikke døren ordentligt, den der. Mand derop. No. Det er min, den der. Ja. Jeg dræbte en. Men du dræbte ham faktisk. Der er en mere. Traps? Nej, det har jeg heller ikke. Så jeg skulle have trappet ham også. Der er en tag her. Han er nok. Jeg sad ikke haft det som gik endnu. Ved hvorfor har jeg en pump i min, så er det også. Skal jeg lige ved. Hov, snyder. Ja, der var på det slot, jeg ikke brugte, så det er fint. Ja da! Fandt du en? Eeeet! Det er jeg ikke havde det her. Han har lower mere. Hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad der sker. Den fisk, der er meget low. Ja, det er måske, jeg blev third part. Ja, jeg har læst noget af de andre. Okay, ja, jeg er død nu. Okay,
Så den sniper mig i luften. Hvad fanden er det for noget, det her? I cannot find me. I cannot find me. I am right here. You cannot find me. Han er bare stukket af herovre, og han kaster de der. Og hans ven kommer nu. Please save me, kunne. Og hans ven er bare... Og skader han tager bare ingenting. Tak. Save me, kunne. Okay, hans ven... Fucker. Save me, ja, men ja. Børste lige ham der. Kunne. Save me. Jeg er bare lige en funder, jeg vil lige loot først. I hear him. Ej, save me, kunne. Er det? Me, nej, den sag. Det er han savret sig. For helvede, hvor er den henne? Lige op. Ja. Kunne, save me. For helvede, det er fundok. Kunne. Ja, jeg skal jo lige... Jeg skal ikke dø selv, jo. Save me, kunne. Oh my god. Ej! Jeg ved ikke godt ved nu, for han får altid kæmpe chok. Så skulle jeg lige teste, om det også virker ved dig. Det gør det. En meget høj lyd, den giver. Ja, yep. Der er choksplads her, og der er to minisæt også. What an absolute cheater! Ja, han laser rigtig meget ham der. Lige reload den her tank. Du bare. Han blev snipet. Kan du tage mig kort? Ja. Har han de vægte? Tag shit. Okay, super. Ja, okay. Vi var overhovedet ikke engang sammen, what? På forskellige, hva? Tim the Hatman. Vendelig lidt. Tim the Hatman. Tapman. Ja, det er sgu ikke det ham. Fordi han er der fra NA. Ja, det, han hedder vist også Hatman, gør han ikke det? Nej, han hedder Tapman. Nå, gør han det? Ja. Oh my god, hvor er det dårligt det der. Jeg kommer hjem med min pickaxe. Nej, det er bare. Åh, tak det. Så kan jeg den ikke kaste på ham her. Jo. Lad os prøve at have noget. Okay. Gav ham 6 sekunder. Så han har ikke halv mig liv. En gang. Nope, det er ingen, der har. Han løb i den. Kom så, gønne! Nice, let's go. Han er en mand, han lige healer op, slår han i to af mine battle ranks. Han mister 100 liv. Det er selvfølgelig vildt. Hey, no. Han har ikke noget skjold. Han døde. Kæft, det var dårligt. Det var ret, det var meget dårligt. Det skal også lige sige, bare lige sådan, ja. Det var ikke imponent af mig, det var bare rigtig dårligt. Ja, okay. Det er da godt, du er ærlig. Ej, no, whatever. Hvad så? Ikke noget. Hvad har du gang i? Ikke noget. Jo, hvad har du gang i, spændende serie? Ikke noget. Altså, jeg kunne altid bare gå ind i replay og se, hvad det er, du har gang i, hvis det er, du ikke gider fortælle mig, hvad det er. Jeg kom til at tage en choksplash selv. Og så... Wow! Ja, og så havde jeg en choksplash tilbage, og så var sådan lidt, ja, whatever. Og så tog jeg også den. Wow! Den er choksplæssigt, så må jeg hellere lige bruge dem uden holdet. Så er den der. Wow. Så finder jeg lige flere choksplæssigt, som jeg godt kan bruge med holdet. Hvor fanden blev de af? Røg ned ad bakken? Jeg er blind. Det må jeg jo være. Jeg har fundet choksplæssigt. Det ligner, de røg ned, er de ikke? Hvor fanden er de henne? Skal du? Jeg har samlet dem op. Okay, super. Der ligger en choksplads her. Okay. Nå, jeg fandt ud af, hvor de var. De var i mit inventory. Nej, din tosse. Det er selvfølgelig heldigt. Jeg læser dem.
Okay, han er 1 HP. What? Okay, ja. Det var akavet det her. Hvad laver jeg? Fuck nok. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Han er meget low. Wow! Det er min, den der. What? Ja, jeg kom til at kære. Jeg troede, jeg havde en AR selvfølgelig. Det havde jeg ikke. Mate! Ja, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Ja, jeg lige havde at holde lidt. Okay, han er her. Okay. Mate! Ja, yeah, han er skadet for 4 skjold ham her. Han skulle... Ja, jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Det er fordi, jeg tænkte, at jeg skulle bruge min AR, men der havde altså de der jogging-lifters på. Og så kastede jeg sådan en på mig selv. Han er så low. Oh my. Er det min? Det er din, du er din egen trash. Jeg ved ikke, hvad der sker, fuck. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er hans loft. Han hvad? Hvem hvad? Oh my god. Det var hans loft. Kom igen. Oh, jeg kunne... Det lød som om, det var langt væk fra... Ja, men lyden i det her spil, det er ikke gode. Kom igen. Det er min, den der. Den tager jeg på min klap, fordi jeg lige kom til at kaste. Jeg har sådan skubbet mig bare væk, så jeg mistede alt. Ja, jeg skulle have haft den ene for lang tid siden. Vi tog ramt 50. Ui. De blev... What? Hvorhen? Og der. Deroppe, der. Er de hvide, begge to? Ja, ja. Den ene er knocked. What the... Batmerang, too strong. Det er min mate, min mate. Okay. LOL! Jamen, hvad skal du også med våben? Hvad skal du også med våben? Det er lige, det er overvurderet. Det går det irriterende, drengen, det er. Nok er det en. Nice, den anden er over mig. Ja, mere end ham. Lad os pære end ham. Han er død. Der er mere end nu, tror jeg. Nice. Han er gul tag ham, ja. Okay. Der er mini, det er der. Ja, jeg har også en her. Prøv bare lige. Han er knocked igen. Der er en her, der løber. Ja. Kan du bare få ham ned, måske? Ja, han er ned. Han kommer ned hos mig. Han er hos mig. Han er næsten død. Han har ikke særlig meget liv tilbage. Nice. Very good, very good. Der er en lille attack til dig her. Chok til dig her. Ui. Det vil jeg gerne. Okay. Velkommen tilbage, gutter og putter. Mit navn er Fonda. Oh my god. Hvad er den intro? Det er... Ja, jeg siger... Ja, det bruger den faktisk stadigvæk. Gør du det? Jeg spiller Minecraft. Ja, nå. Jeg spiller Minecraft. Ah. Okay, velkommen tilbage, gutter på dig. Nå, nu fandt jeg i dag. Spiller vi noget mere? Minecraft. Minecraft. Ja, okay. Den her, ved du hvad min Fortnite intro er? Ej, det er bare sådan en klassisk noget hjem. Goddag alle sammen, velkommen til endnu en fed Fortnite video på Fondok-kanalen. Lige præcis. Og det er sjovt, fordi den skal altid starte med jamen. Altså, jeg starter min video med jamen. Ja, det er det. Jamen, velkommen tilbage, altså. Ja, ja. Jamen, hvis du gerne vil, så må du jo gøre det sådan. Der ligger noget grønt. Det er ikke en SMG. Det er træ. Et træ? Ja, der er masser af træer herude i skoven. Hvor kommer det citat fra? Jeg ser et... jeg ser noget grønt. Et træ. Ja, så er det fint. Jeg ser noget langt. Et træ. Hvor fanden er det fra? Det er godt genkendt, ikke? Jo, det virker bekendt. Ja, det er fra... jeg ser bjørnebrødre. Nå ja, de der to ældre der. Ja, det er rigtigt. Åh, ja. Oh, det er rigtigt. Ah, det er også en kongefilm. Ja, det ved jeg. Der får jeg bare lander lige på. Ja. Han får shockwave, ikke? Det er ikke shockwave, han lød. Sådan en bouncer der. Han havde en! Yeet! Har du ham? Ja, burde have ham her. Han lød. Okay, nice, så er der en til herovre. Han er på min søde offer. Du prøver at tage min væg, ikke? En er nok.
Nice. And han er ude. Nej, nej. Åh, oh, tis. Det er, det er den sidste ham der. Hvor er det? Ja, hvis du du er ikke første, har du. Nej. Og så først lige, så er der en tilbage. Jeg ved ikke, hvor han er. Ja, du er første, du nakker ham hernede et eller andet sted, ikke? Han kan ikke kravle op af jer. Og så får han ikke lov til at race. Åh, fuck, nu er jeg ikke der. Hvor han? Han på mig, siger jeg. Oh, fuck. Han har ikke meget liv tilbage. This is the one! Yes! Nice! Yes, endelig! Tak, only challenge, ja, yeah, tak! Thank you! Nej, det er forkert. Thank you. Det er sådan, man siger det. Finally!